Det lyder som en eller anden familiefar, der kunne synge til en eller anden skolehjemssamtale eller sådan noget. Jeg lavede en sang for 5 år siden. Jeg har kaldt Fortnite. Det her, det er doping. Du bliver fucked up. Fed trøjen i. Hvor kan man få den? På antix.com. DK. Jeg kan ikke hjemmesiden. NTX Clothing. Inden den video lige starter, fordi at vi har nemlig lige set videoen igennem, og den er faktisk blevet pisse sjov, så hvis I klikker ud af videoen nu, så er I fandme dumme. Hvis I godt kunne tænke jer, den her t-shirt her, eller den t-shirt Niki han er på, eller nogen af de andre trøjer, der er herhenne, den har vi lige holdt i vente med, det bliver faktisk sindssygt godt, der kommer også en video omkring det. Men hvis I godt kunne tænke jer noget af alt det tøj her, ntxclothing.dk står lige her. Så forbestil det, fordi det er ikke kommet hjem endnu, men man skal så for lægge sin ordre, for der er lavet nogle størrelser af nogle designs, der er lavet udsolgt. Så det går stærkt. Udover det, der er også skolestart, så hvis I lige startede i skole, det er I nok højst sandsynligt. Jamen, skal I bruge en ny skoletaske, skal I bruge Antisem Duffelbag, et eller andet. Antisem.dk, 50% på det hele. Men her i videoen giver jeg lige en ekstra bonus, så får I 10% ekstra på hele ordren. Det er fandme stærkt. Hvorfor er det ikke Nigia fucking awesome, der er koden? Okay, men så er det det, vi gør. Nyd videoen. Det er fandme i dag, at eventyr, det fortsætter. Turbilen den er tændt tidligt i dag, fordi i dag skal jeg spille til Odder Byfest. Den her uge her, den har faktisk 4 spillejobs. Den skulle egentlig kun have haft 2. Faktisk original kun 1, ifølge turplanen, vi lagde ud til at starte med. Der er sket det, at vi har fået en booking ved Instagram, fordi der var en af jer derude, der tænkte, at vi skal holde fest. Så er der Smukfest, vi skal spille på søndag, hvilket bliver fucking sindssygt. Og så på lørdag, der skal jeg til fodbold Charity Cup. Men om aftenen har jeg lige fået en booking ind på Fyn, fordi der har været et afbud. Det er skide godt. Der er 4 spillejobs de næste 4 dage. Så lad os komme i gang med turen. Turvlog. 8, 9 stykker vi på. Det er Nicky, der er turmanager i dag. Fred, han, der har været lidt rod i tidsplanen i dag. Vi troede faktisk, vi skulle spille en gang i nat næsten. Men hvis vi faktisk allerede spille klokken 19, hvilket er mega lækkert, så kan vi nå til Smukfest. Det er du tilfreds med? Ja, for helvede. Så kan vi have noget Gilly. Man skulle være svin, hvis man ikke lige startede dagen ud med et nummer med Gilly. Hvad så, gutterne? Hvad så? Er I friske? Det er næsten ligesom at træde ind i en limousine, når jeg træder ind i bilen her, fordi ja, man, der bare er hvide sæder og direktørplads. Du får chauffør på det. Ja, jeg er sgu chuf på i dag. Det må man da nok sige, man. Nu er vi på tur i dag jo. Ja, det er nu er det mig, der er på arbejde. Ja, det så er man jo nødt til at chuf på. Vi skal optage god video i dag. Mig og Nicky, vi skal rundt med mikrofon og lege fandango. Jeg har lykkehjul med os, hvis du skal lave noget. Har du tus med os, så vi kan skrive noget på? Ja. Jeg har det helt klart. Nicky, skal du rundt og lege fandango med løbehjul? Løbehjul. Lykkehjul. Må ikke benyttes. Nej. Må du ikke tage ud skide, Nicky? Må ikke bruge toilettet. Jeg er basically alt for god til lige nu, så det er ud til at være forældre og meget med unge børn, det bliver også noget børneunderholdning nu, så det giver fint nok mening. Jeg tror ikke, det er det vildeste festivals crowd i dag, det er nok mere over på Smukfest, som ligger sådan noget 10 minutter herfra. Folk er kommet, og de skal have en god fest, og ikke om andet, så er man også DJ. Så jeg har planlagt det tæt. Det kan være, man er nødt til lige at skrue lidt på det, for lige at få det til at virke i dag, for jeg tror, det er lidt mere Radio Nova, vi har derude, mere end det er top 50 Tomorrowland. Så det her, det er den famøse backstage, vi har. Det er bare sådan en skurvogn ud til. Ja, det her, det er sådan et locker room, ja. Det er jo sådan en omvandrende håndboldhal, det her. Der er også bad, jo. Det er ikke fordi, det er helt uboligt, det sted her. Nej, nu skal vi sgu også bare have det sjovt. Det var sgu en hyggelig, lige god bookning. Jeg føler nemlig ikke, den har været der siden day one af, så jeg tror, den er kommet lidt senere. Det er fordi, jeg har også spillet i Odder før. Arrangørerne her til er jeg 99% sikker på også er en del af Crazy Days i Odder. Vi var nok glade dengang, da jeg spillede hernede først. Det er jo det der med at få genbookninger. Så hvis de er glade første gang, så forhåbentlig bliver man også booket igen. Og det vigtigste er, folk er kommet for at få en oplevelse, folk er kommet for at være glade, og folk er kommet for en god fest. Nej. Hold da magle! Ja, er det til os? Det var da pænt af dig. Tak for det. Du var da ikke tørst i dag, Anders. Ja, må man det vil sige. Du ved, hvad hemmeligheden der er, og nu får jeg en masse hate, men jeg kan faktisk ikke lide øl. Og jeg, det er bare ikke så meget mig. Man kan godt mærke, at du skal være pædagog. Det er 3 år siden. Men nej, som jeg er ved at sige, det er nok kun op i min hoved, hvor jeg tænker, åh nej, nu er det ikke den der kerne 18-22-årige fest-audience, jeg rammer allerbedst. Men man skal også ud på dybvand en gang imellem. Jeg skal bare sørge for at spille musik, de godt kan lide, og så sørge for at skabe en fest. Så er arrangørerne glade, og så bliver jeg nok også højst sandsynligt rigtig glad bagefter. Så bare sådan noget sing-along. Altså, jeg har taget... Vi er ude på landet. Ja. Det er jo ikke noget diss, for jeg kommer selv fra landet, ikke? Men jeg har taget et O8 remix med. Men altså, det er ses klubben lukker nu mix. Ikke sidde nede på græsset mix. Tak for det. Sådan der, min herre. Velkommen, ja. God service og det hele. Hør her. Nu vil jeg godt lige lov til at sige noget. Jeg har været på et par festivaler i år og spillet osv. Der bliver ikke serveret varme pølser backstage, og vi snakker den tykke frankfurter. 6 friske fadøl, blandede snacks, nødder, vingummi, chips, Grey Goose vodka. Vi snakker premium vodka. Den er den skal i minibaren. Det er ikke op til det. Det er jeg fandme glad for. Elsker Odder.
Vi er til Odder Byfest. Men når på Jakob skal spille, men han kan ikke gå ud, fordi at alle mennesker de kigger på ham. Så vi er scout for ham. Så jeg går og spiser slik på backstage. Der er børneunderholdning. Der sker ikke det hele store, men jeg skal ikke derind i hvert fald. Det lyder som en eller anden familiefar, der kunne synge til en eller anden skolehjemssamtale eller sådan noget skolefest i 0. B eller noget. Men han har også fået det godkendt, fordi han har sikkert fået at vide, at der er frit ring, så fri bar, hvis han lige går op og synger et par timer. 100%. Så tager vi gummi, og så drejer vi omkring, og så går vi i ring. Oh mamma mia, Jack, stejl, kysser, piger, oh, oh, mamma mia. Bro, han er blevet freestyle rapper nu. Man må tage to kameler hver. Kun to kameler. Tak skal I have for i dag, venner. Fortsat god fest. Det er decent sjovt, der er på playlisten nu. Det her er nok noget af det mest goofy, jeg har prøvet, men det er fandme sjovt. Jeg lavede en sang for 5 år siden. Jeg har kaldt Fortnite. Jeg tror, jeg har spillet den maks 3 steder ud af 40. Men jeg tænker, at I skal have det 4. sted, Nicky. Vi spiller Fortnite. Vi spiller Fortnite. Fortnite. Jeg skal se jer hoppe til den her. 3, 2, 1. Velkommen til Smukfest vlog interview. Til jer, der ser den her fucking video her, hvis I går ind og tjekker Skanderborg Voxpop videoen ud. Okay, der er en eller anden, der har hoppet af. Det må være Benjamin Hauter, der lige har gået af. Vi er kommet lige efter regnvejret. Total kokke. Hvis I går ind og tjekker videoen ud, hvor der er lavet en Voxpop på Skanderborg Festival Smukfest, og så bare snakker med alle mulige sjove mennesker, så går jeg fucking amok. Fordi jeg går med en kæmpe backpack her med kæmpe lækker kameraudstyr, alt muligt lækkert. Så det har bare været det værd. Ah, god dag. God dag. Det går da, ja. Det er tid, siden jeg har taget bussen sidst. Spiller bare rundt. Fuldstændig. Tager pommes frites hver dag. Vi er kommet indenfor. Der står godt nok skiltet op, men ikke må kamera med. Men eftersom vi skal spille søndag, så var de sådan lidt... Okay, det finder I jo bare ind. Hvad vil du gerne sige til bloggen? Så det her, det er en mand, der er kommet på at skrive resultater. Med en kæmpe rygsæk. Vi har optaget i halvanden time. Vi har pakket et stort kamera sammen. Anders har været kameramand. Kæmpe chef. Ja, kæmpe skud til Anders, mand. Fuck, han har godt nok været en kæmpe verdensmand og kameramand. Nu skal vi lige finde på de andre, fordi vi har været sammen med tourmanager Fred og Benson, men vi spillede os op, fordi vi skulle rundt optag. Hvis I gerne vil se flere vlogs og alt muligt med Nicky, så skal nok sørge for, at han bliver fyret som tømmer, og så kan blive tourmanager. Hvor lang er den? Vi har nok godt 100 i hvert fald. Hvor langt? Godt 100 stykker. Er det Delegata? Er det Faustix? Følg med i morgen. Hvad smager det af? Det smager af David Guetta. David Guetta? Alright, Nicky. Hvordan var David? Jeg er fandme en mand, der forstår at spille med tunge kasser i hvert fald. Det er altså bare betonmusik, mand. Ja, fuck. Det er en god blanding af mainstream, der bare kører i noget fuld smadder. Han er nok ikke færdig nu, men vi vælger lige at stoppe cirka 20 minutter før, 30 minutter før. Klokken er sådan noget 2:30 nu. Og away rain. Vi skal lige vente klokken 5. Der er vi til spil. Søndag, det bliver godt. Det bliver godt. Hvad er du da? Ja, jeg leder til, fordi jeg fucking sko af, fordi jeg har sundt i min tå. Min oks. Det er gulvarm med for. Nogle dage, vi fik skudt fucking meget content på kameraet der. Og også en masse her på.
Jeg føler godt nok, det har været en lang dag i dag, men lange tourvlogs, det føler jeg, I skal bede om. Skriv en kommentar om, hvad I synes om det. Nu sagde jeg det i den der video der, at vi skulle ramme 3000 likes. Jeg føler godt, vi ikke ramme 1500 af den her. 1500 likes. Hop ned og like, hvis du ikke allerede har gjort. Jeg fucking kigger på det, indtil du gør det. Så, tak. Så er vi eddermandme kommet på tur igen. Og Fred, han er altså en glad mand. Ja, right on den opfølge der. Ja, det bliver lidt blanding af noget Tobias og Him remix. Hans hætning er kommet. Ja! Yeah. Er det godt? Ja! Vi skal på grillen. Vi skal på grillen, og vi skal have pølserne. Så er vi på grinden igen. Det er tidligt morgen. Vi var hjemme fra job klokken 2 i går. Klokken er 8 nu. Vi er på vej ned til bilen nu, fordi den har været i gang med at lade hen over natten. Vi skal faktisk ikke ud og spille nu her. Så skal jeg først i aften klokken 22. Der er kommet et hurtigt job ind, fordi min kære kammerat Jojo, hvilket også er sygt sjovt, fordi sidste år, der var jeg på Tinderbox sammen med ham, og det var det vildeste show, og jeg havde kun lige selv startet med DJ der. Og nu så, fordi han desværre ikke kunne komme og spille, så har jeg fået lov til at komme og spille for ham i stedet for, så det er en stor ære at udfylde. Det betyder så også, at det fodboldevent i dag, som er Charity Predity Match, som er den her velgørenhedskamp. Vi spiller fodbold med en masse YouTube, hvilket jeg tror bliver rigtig, rigtig sjovt, rigtig hyggeligt, rigtig nice. Men altså, Karo med. Så vi skal til fodboldevent sammen, og skal jo, han er uden også med på spillejob i aften. Let's get it. Hvad sagde den fyr? Hvorfor har du jakkesæt? Skal du stå og råbe folk, eller hvad? Kom nu, mand! Spille bolden, mand! Kasper, hvorfor... Skal du ikke sige til nogen for helvede? Det her, det er doping. Du bliver fucked up. Hvis holder du på? Jeg regner med at streak. Løb ind i bare røv. Den anden løber. Yes, det her streake. Nummer 75. Jakob Jax Krul. Halv var man råbe højere. Hvor lige Akke han går. Jeg tror, at skulle blive det. Gravelse næste uge. Men de står op igen. Det er helt skidt, er det ikke. Alright, hvad så vloggen? Det er efter match post update. Jeg har lige fået en bud, jeg har lige været i bad. Min underbukser lige våde, og der ligger et par friske i rygsækken, men jeg har ikke lige fået skiftet. Nu går vi lige over og kører lige 5-10 minutter signing, fordi der er kæmpe kø, og der er så mange mennesker, der gerne vil sige hej, men det er satme umuligt. Samt jeg skal spille klokken 22 i aften. Mike har overvildt aftale, at vi er forholdsvis tidligt færdige, så vi kører til Aarhus nu. Er der lige et par timer, så tilbage igen. Fem med det, vi gør. Let's go. Yes. Mig og konemor Karo, vi har lige været på hotellet en gang i 2 timers tid, så vi lige selvfølgelig lige haft ladet, mens vi har ventet. Vi skal mod Vissenbjerg nu, spillejob i aften, og så skal vi tilbage til Aarhus, og så forhåbentlig join afterpartiet. Det kunne da godt være, at man lige skulle DJ til det afterparty der, men det er på en 25 plus bar, som hedder Clemens. Så chancen for, at jeg får lov til at spille der, 1, fordi jeg er ikke så sej at være 25 nu. 2, det ligger til at være lidt finere sted, så det kommer an på, hvor meget takeover vi har. Men sidst jeg var i byen med Prodigy og hele holdet der, så betalte Prod no cap 20.000 kroner, for at jeg måtte spille 15 minutter, i stedet for den DJ, der var der. Så er vi kommet backstage til Vissenbjerg. Det er totalt jævlig markedsstil, det her. Det er godt blive sindssygt. Vi er færdige i Vissenbjerg. Det var fandme en fornøjelse. Og nu skal vi tilbage til Aarhus, fordi at der er afterparty. Så vi skal lige se, hvor meget vi når til det. Vi er i Aarhus klokken 12:30. Lad os se, hvad natten har at bringe. Nu skal vi i byen. Nu skal vi fejre en god dag. Så er det smukfest i morgen. Vissenbjerg, den er godkendt. Røverfesten, der kommer tilbage næste år. Det var fandme på det der. Vi er kommet til Aarhus. Så skal vi lige filme de andre. Mødes med de andre inde på en bar. Det bliver en god aften. Det er ikke mange timer søvn nat, men jeg kan sove, når jeg kommer hjem fra smukfest, tænker jeg. Vi ses. Det blev vildt, det blev sent i går. I dag hedder det Smukfest. Så er vi endnu en dag kommet på Smukfest. I går også, Nicky?
Ja, tak. Det ligner, der er mange, der tager hjem i dag. Jeg tror stadig, der er mange. Jeg håber lidt. Der er ikke blevet annonceret nogen steder, jeg skal spille. Det er lidt det problem, jeg har haft med hele den fucking tur her. Det er, der er sygt mange festivaler, jeg lige har glemt at sige, at jeg kommer. Nok også, fordi jeg ikke er nogen musikartist som sådan, men det er også lidt træls. Spille på 90 barn lige om lidt, men der er ikke nogen mennesker til at se ud til. Så, men luften selv, det spiller selvfølgelig også, så der er jo ikke nogen grund til at stå og køre disco dasco endnu. Jax. Spaces. Det er, der står fem mennesker oppe i den her 90 bar lige nu. Så det kan godt være, at vi bare skal spille to timers disco og hygge os med det. Men så har man spillet smukfest, ikke set. Det var en kort fornøjelse. Vi er på vej ud igen. Manden er blevet ringet op. Ja, vi har måttet parkeret bilen forkert. Så nu er vi, vi skal overflytte bilen. Og vi har heller ikke fået noget at spise nu, så det er jo kritisk. Ja, ved du hvad? Det hedder to timers disco, og så hedder det UK, og så hedder det ind til Aarhus og spise en lille bitte bøf. Wow. Hjem til Aalborg. Og så kalder vi det en uge, og så er det fucking tourvloggen over Malte det her. Og jeg glæder mig faktisk utrolig meget til backstage på bøgescenen. Ja, det er faktisk weird flex, på det okay. Jeg tror, vi skal ned på knæ for en eller anden for lige at komme derind, fordi jeg tror, de er ret striks med det. Eller hvad? Hvad VIP står for? Very important person. Det er mig. Nå, vi opdaterer senere. Ja. Nicky-vloggen. Nicky-vloggen. Det er ikke særlig mange mennesker der. Jeg står bare og spiller disco, så jeg hygger mig. Jeg er nødt til at lige få lidt våd varme, mens jeg står og spiller. Ellers bliver lange to timer. Der er sket det, at de begyndte at lave limbo midt inde på dansegulvet. Jeg har været ude at lave 40 klubshows i år. Det her er alligevel en af de mere specielle ting. Men det er fucking hyggeligt. Og det er ikke klokken lort om natten, så... Altså, DJ'en handler bare mere om, end bare at stå på en scene og give den gas. Han har også bare med at spille god musik for folk, der bliver glade. Vi er blevet færdige. Det var sgu hyggeligt. Det var nice. Gå ud til Mads og Skanderborg. Så har vi allerede aftalt, at vi skal lige have en federe tid næste år, når der er lidt mere tid at løbe på. Man må ikke tage foto, mens de performer. Så vi tager det inden, og så går vi ind på Spotify og downloader musikken. Lægger det indenover. Show fixed. Ahmed. har du fået lov til det her? Har I beef, jer to? Ja. Må se Armin's kamera. Får du ikke mindre værtskontekster? Er det det? Så er vi klar! Du kan ind! Du kan ind! Vi har bestilt bøf. Jeg skal ikke tilbage eller. Ja, vi skal på kød i Aarhus og have noget mad. Det bliver fucking lækkert. Okay, direktøren var bare sad der. Ja, har du brugt din chauffør? Du kom bare ind, for jeg skal fucking skide. Så du kom bare ind. Saucerne, er de også lidt til deling? Banesen, ja. Er til direktøren i hvert fald. Korten har vi dig. Jeg har spist for meget mad. Jeg har spillet for meget fodbold. Så nu hætter vi hjem af. Og det er for den turvlog her. Og det er det for den turvlog her. Fire gode jobs, masser af hygge, fodboldkamp, mad. Alt var godt. God video op da. Du fik spillet på Smukfest. Der var ikke særlig mange, og det var lidt børnedisco til sidst, men det var fandme hyggeligt. Det var men fandme ved du hvad? Du fik en billet ind til næste år. Højst sandsynligt. Håber vi. Nå. Tak fordi jeg så ved, det var en fornøjelse. Og tusind tak, fordi I følger med i de her tourvlogs her. I elsker alle sammen.